en helt ny episode af Lad os snakke om Bitcoin. Og det er en ret så speciel episode, føler jeg i hvert fald selv, fordi at det er meget få bøger, som vi har omkring Bitcoin på dansk. Og vi har fået en helt ny oversættelse af en virkelig kendt bitcoiner, der hedder Dergigi, som der har lavet en bog, eller han har faktisk, ja, jeg vil hellere sige, over tid udviklet en bog, der kom fra små tweets til artikler, til så det blev til en hel bog, der hedder 21 Lessons. Den er så nu kommet på dansk, blevet oversat af Shop21, og Shop21 er en, ja, det ved jeg ikke, om I kunne tænke jer lige at forklare lidt om, hvad Shop21 det egentlig er. Jo, Shop21 det er en dansk webshop, der specialiserer sig i at oversætte bitcoin-bøger og østrigsk økonomi-bøger og den dur. Man kan også købe nogle t-shirts, som er merchandise. Og jeg har også en hardware wallet, hvor du bare skal finde en hammer, så kan du lave en hardware wallet. Men jeg håber lidt, at folk bare stjæler opskriften på min hardware wallet, og så kan finde rundt i et byggemarked i stedet for. Det kunne være lidt sjovere. Bestemt. Ja. Og ja, men I har fået oversat en bog, der hedder 21 lektioner, eller det hedder den så på dansk, det er altså oversættelse, den er kommet frem til. Og det er jo egentlig det, som vi skal begynde at snakke om lidt i dag. Nu havde jeg æren af at læse den forleden, og ja, selvom jeg har kendt til Dergigi i rigtig lang tid, så har jeg aldrig fået taget mig sammen til at få læst noget. Men endelig så kom der noget på dansk, og jamen, det er en helt anden verden at læse om Bitcoin på dansk, vil jeg sige. Vi har snakket om det før, men det skaber lidt sådan en 100% forståelse af, hvad du læser, ikke? Frem for, hvis du kommer over på engelsk, så kan der mange gange lige være de der 2-5%, der lige, som du mangler, for ordentligt at kunne digeste dine ord. Nu siger jeg noget på engelsk igen. Men hvorfor lige 21 eller 21 lessons? Hvorfor var det I tænkte, vi lige skulle have oversat? Hvad er der specielt ved den her 21 lektioner? Hvad er det for en bog? Altså. Jeg tænker, at Rasmus skal fortælle, hvorfor vi læser den her bog. Ja, altså, der er jo flere grunde til det, og man kan sige, at jeg læste 21 lektioner for et par år siden på engelsk, og synes, at det var en fin bog. Det er sådan en kort bog, som giver et godt overblik over, hvad det er egentlig, som kræver at få en nogenlunde forståelse af, hvordan både Bitcoin virker, hvorfor det er vigtigt, og hvad er det for nogle mekanikker, der er både økonomisk, men også teknisk. Så på den måde er det sådan en god bog til at få en bred introduktion til, hvad Bitcoin er. Men derudover så en af de ting, Gigi han har gjort, det er jo meget i Bitcoins ånd, kan man sige, og meget i open source ånd, det er, at han har lavet en speciel licens, der hedder Creative Commons 4, og på hans bog og hans værk. Og det gør, at alle må sådan set bruge hans værk på den måde, de har lyst, så langt til de bare også gør det offentligt tilgængeligt, hans værk, eller de ændringer, der har været af værket, og at andre må arbejde videre på. Og det gjorde, at jeg har været med til at oversætte The Bitcoin Standard, eller Bitcoin-standarden til dansk, som Pierre tidligere, hvor Peter også var med som medoversætter. Og jeg synes egentlig godt, vi kunne bruge nogle flere bøger på dansk, så jeg begyndte at sætte det i system. Og det her, det var nemt at komme i gang med. Nogle bøger skal man jo selvfølgelig have, næsten de fleste bøger skal man have lov til at udgive af enten den originale forfatter, eller typisk er det forlag, som forfatteren har. Nogle gange kræver det nogle komplicerede kontrakter, og det kræver nogle betalinger. Men det her, det er jo ligesom noget, man bare lige kunne gå i gang med. Så derfor så valgte jeg egentlig den her som bog, ville gå i gang med at oversætte, og så kontaktede jeg Peter, og han var meget interesseret i at være med i projektet. Så vi ser det her som værende den første eller den anden bog af mange, som vi gerne vil have ud på dansk. Vi har faktisk bygget et IT-system, der skal gøre det meget nemmere for at oversætte de her bøger omkring Bitcoin og østrigsk økonomi og andre lignende emner, hvordan vi kan få noget mere frihed i vores liv. Og det her system skal jo så bruges til at oversætte de her bøger, og man kan sige, at 21 lektioner var på sin vis en test af det her system, men jeg synes også, det var en god bog at få ud, fordi at Bitcoin-standarden er en lang, tung bog, og det her det er en lidt mere let bog, som du også nævnte, så er det en, man kan tage med ned, og så kan man sætte sig ned i solen, og så kan man sådan set nå at læse den igennem
sådan et par timer, mens man sidder og nyder solen og det gode forårsvejr. Og det synes jeg egentlig også er en god ting, at der ligesom er den mulighed, at det ikke altid er 10 timer, der sættes af, og en masse tænkeri, men også nogle gange, man kan få en lidt mere overfladisk, men bred indgang til emnet. Fedt. Og bogen er jo bygget op igennem 3 forskellige afsnit, og når mange de hører omkring Bitcoin, så tænker de jo egentlig bare hovedsageligt, men det er en eller anden digital penge. Men Gigi, han kommer igennem 3 forskellige, der hedder filosofi, økonomi og teknologi. Og hvordan at filosofi egentlig kommer ind i billedet, når man snakker om Bitcoin, det tror jeg, der er mange, der godt kan undre sig over, der ikke har været så meget omkring Bitcoin. Men jeg vil gerne have, hvis vi lige snakker lidt omkring det hele afsnittet omkring filosofi generelt set, altså hvis vi starter derfra. Hvordan kommer filosofi ind i billedet, når vi snakker Bitcoin? Hvad er det, at vi kommer igennem her med bogen? Hvad er det, der Gigi han prøver at udtrykke sig med omkring filosofi og Bitcoin? Hvordan hænger det sammen? Jeg ved ikke, om det er noget, vi kan prøve at komme lidt nærmere på. Han snakker blandt andet omkring uforanderlighed, forandring, knaphedens knaphed, kommer han igennem, replikation, lokalitet, mange forskellige ting, hvor jeg ikke lige helt hører Bitcoin ringe en klokke. Hvad går det her afsnit egentlig ud på? Ja, uforanderlighed og forandring. Man kan jo sige, at nu har vi jo Bitcoin blockchain eller blokkæden, og den er jo uforanderlig. Så når først man har fået lavet en transaktion, så er det simpelthen bare cementeret i materien. Den kan aldrig nogensinde laves om. Altså, når først der er kommet 6 blokke, så er det fuldstændig umuligt at lave det om, som systemet er i dag. Og så forandring. Altså, det vil være utroligt svært at lave tingene om i sådan et system, der er drevet af konsensus. Altså det er nærmest en sejr op, man skal lave for at komme igennem med en eller anden opdatering af Bitcoin-protokollen, for det er mere en psykologisk ting end så meget andet. Det er ikke kun ren computerkraft, der skal til for at lave en ændring. Og hvad mener du med det? Men det er ikke ren computerkraft, der skal til for at lave ændring. Hvordan skaber vi en ændring? Hvad kan ændre Bitcoin eksempelvis? Hvorfor er det ikke kun teknologisk? Fordi at det er jo mennesker, der styrer de her nodes. Nu har jeg har en kasket om bag, hvor der er user-activated soft fork. Og det er jo egentlig bare dem, der drev et knudepunkt, der besluttede sig for, at nu skal vi have en ny teknologi, der var segwit på det tidspunkt. Og så kunne de nærmest stemme om det og så sige, det er det, vi gerne vil have. Det er det, der er fundamentet for Lightning i dag. Og der var jo en stor krig, der nogen der mente, at vi skulle bare have større blokke, og større blokke vil løse alle problemer. Og så er der andre, der sagde, at vi skal granske alle de tekniske muligheder, før vi laver store blokke. Så det skal være den absolut sidste ting, vi gør, det er at lave store blokke. Ja. Men det jeg synes, altså for det første, jeg synes det er en fremragende bog at have valgt, udover selvfølgelig, at den er nem at komme i gang med. Jamen ikke er så langt, men det synes jeg faktisk er en af de helt store styrker. Altså Gigi selv kalder det nærmest for, at det ikke er en rigtig bog, fordi han synes, han har jo bare sat sig ned og skrevet nogle af sine tanker ned, og bygget det op over tid, og så har han så udgivet det på et tidspunkt. Men jeg synes, det er en helt rigtig bog at følge op med, som nummer 2 bog på dansk i bund og grund, i forhold til at oversætte det til dansk. Altså det er klart, at nu var jeg selv med sammen med Rasmus og Peter til at oversætte Bitcoin-standarden, som jo på sin vis skal kalde for Bibelen, i forhold til Bitcoin. Jeg synes, denne her, den er virkelig god til at give folk, som er nysgerrige på Bitcoin, men måske ikke er helt klar til at sætte sig ned og dedikere ugevis til at sidde og læse relativt komplicerede tekster, hvor den her, den er langt mere lidt tilgængelig, og den beskriver i langt højere grad sådan nogle af de tanker, som Gigi har gjort sig omkring Bitcoin. Altså han er jo på mange måder ikke en forfatter, han er jo sådan en helt almindelig nørd, som så mange andre af de folk, der havner over Bitcoin, der kan se, at der er noget galt med pengesystemet, og det er ikke i orden, når der skal gøres noget, og han har vågnet op en dag og besluttet sig for, at han har tænkt sig at dedikere resten af sit liv til at arbejde på Bitcoin, både med kode, men også med tekst, fordi det nu engang er den måde, han kan bidrage til Bitcoin med, og også den måde, han kan, man sige,
mange folk, der vælger at sætte sig ned og skrive, gør det jo også for at få styr på deres egne tanker. Altså det er en måde at strukturere sine egne tanker på, og det er jo noget af den proces, han så har været igennem, for at forsøge at finde ud af, hvad er det her bitcoin, og det er svært med bitcoin, for det er meget, meget svært at sammenligne med andre ting. Jeg ved ikke, hvad vi kalder for digitalt guld og så videre, men på mange måder er bitcoin jo noget helt nyt, også den måde, det er opstået på. Der er så mange ting, der er svært bare at sammenligne med andre ting. Det her fænomen, som vi er så heldige at leve i den tid, hvor det kommer frem, er så anderledes, at det næsten ikke kan undgå, at man også bliver nødt til at, hvis man bruger tid nok på at tænke over det, man også kommer ned af nogle mere filosofiske tanker om, altså hvad det her bitcoin, hvordan påvirker det verden, hvordan påvirker det ens person, når man pludselig begynder at identificere sig som bitcoiner. Hvilken indflydelse kan det have på verden, at vi pludselig får et decentralt system, som der ikke sidder en eller anden central organisation eller organisme, der kan sidde og ændre på. Og ja, det åbner bare for en masse interessante tankebaner. Jeg vil sige, nu har jeg selv haft fornøjelsen af at se Gik et par gange præsentere til forskellige konferencer, og jeg vil sige, at han på sin vis føler jeg lidt, at han er sådan en af de mest undervurderede bitcoiner derude. Altså, han er jo ikke et stort navn, og han er selvfølgelig også, han er svært at sætte ansigt på, fordi han jo ikke har et offentligt ansigt, og han arbejder under det her pseudonym, som vi jo gætter masser af andre bitcoiner, der gør, men det gør det også lidt svært at pinde dem ned. Hvad er det her egentlig for en type? Altså det er tydeligt, når man hører om snakke, han har jo han kommer fra et eller andet tysktalende land, men hvor gammel er han, hvordan ser han ud, og så videre, det ved man ikke, og på den måde, så bliver det jo ren og skær hans tanker og hans idéer, som er det, der er fokus på, og ja, det synes jeg er personligt fedt, så jeg synes, at det er, han er en ekstremt interessant person, og jeg synes, det er en rigtig god bog at sætte sig ned og læse, hvis man vil have noget, der er lidt mere let fordøjeligt, og blive introduceret til nogle lidt anderledes tanker omkring bitcoin. Ja, jeg vil også sige, altså en af grundene til, at jeg tror, han har valgt at starte ud med at snakke om filosofi, er fordi, at for overhovedet at komme langt nok ned til, at der er 2 måder at komme ind i bitcoin, ikke? Det ene, det er, tallet stiger, number go up. Det er at se, okay, jeg køber noget bitcoin, og det var så 4 år senere, det var et eller andet 4 gange mere værd. Det var meget godt. Det er den ene måde at komme ind i bitcoin. Den anden måde at komme ind i bitcoin på, det er altså at sige, okay, der er et eller andet, der ikke helt fungerer i vores system lige nu. Hvad er det, der ikke fungerer? Og så begynder man at komme ned i, altså det er jo hans analogi, derfor der er en kanin på forsiden af bogen. Det er jo Alice in Wonderland, Alice i Eventyrland, som er den her kanin, der går ned i kaninhullet, og så kaninhullet fortsætter, og man ved ikke, hvornår det stopper. Om det nogensinde stopper. Det fortsætter, det bliver dybere og dybere, og nogle gange bliver det måske også underligere og underligere, jo længere man kommer ned i det her kaninhul. Og det er den analogi, han bruger i bogen, og det er egentlig også derfor, jeg tror, han starter ud med at snakke om filosofi. For ligesom at illustrere, at for overhovedet at kunne begynde at forstå, hvorfor vi har brug for bitcoin, hvad bitcoin er osv., så er vi nødt til at have en stærkere baseviden omkring ting som filosofi. Fordi at i sidste ende, bitcoin bygger på konsensus, og vi kan snakke alt omkring, at det er noder, der kører, og der validerer transaktionerne. Men som Peter også nævner, så er det jo de valg, som de forskellige folk, der kører noder, vælger at gøre, som er med til at bestemme, hvordan det er, bitcoin skal fungere. Og bitcoin er svært at ændre, men bitcoin kan ændres igennem den vej. Og det betyder også, at det lag, der i sidste ende bestemmer, at vi har 21 millioner bitcoins, og at alle kan få lov til at lave transaktioner, det er jo det sociale lag. Altså hvis det sociale lag bryder sammen, så er der ikke noget bitcoin. Og det er jo ikke fordi, at det er så oplagt, at det sociale lag skal bygge sammen, fordi det er trods alt ekstremt stærkt sociale lag, bitcoin har. Men det er bare det er lag 0. Man kan sige, der snakker meget om lag 2 løsninger i øjeblikket som Lightning. Men der er også et lag 0, udover lag 1, som ligesom er de her hovedkæden i bitcoin. Men lag 0 er det sociale lag, det er det sådan, at vi har nogle idéer om, hvordan vi gerne vil have verden skal være, og at vi mener, at vi vil trække bitcoin i en retning, der understøtter de her idéer om, hvordan verden skal være. Og jeg føler lidt, at det er faktisk så fedt, den måde, han har bygget op i de der 3 kapitler. Det er ligesom 3 sider af en trekant, der alle sammen holder bitcoin sammen til at blive utrolig stærkt. Altså du har filosofien, du har det sociale, den sociale konsensus, der er i bitcoin. Du har også det økonomiske incitament til det, altså du vil gerne bevare din købekraft over tid, og det er det, som andet kapitel går ind på, det er økonomi. Og så er der altså den sidste, den teknologiske
den teknologiske side af Bitcoin også, som man også kommer ind på. Så og når man har de her 3 kræfter, så skaber det bare et virkelig altså stærkt fundament, som der også er en af grundene til, at jeg føler, at Bitcoin det er uundgåeligt til at kunne vokse så større og større. Og det er netop grund af, at vi har de her 3 forskellige sider. Altså vi har den teknologiske, den økonomiske, og vi har det filosofiske ved Bitcoin. Og jeg synes virkelig, at han kommer rigtig, rigtig godt omkring det. Et af de hovedpunkter, jeg føler, at han kommer ind på, og som han slår meget hårdt fast, det er egentlig det her med, du kan ikke ændre Bitcoin, men Bitcoin vil højst sandsynligt ændre dig. Og det er netop fordi, vi har det her fyrtårn nærmest. Vi har et fyrtårn, og vi kan alle sammen se fyrtårn vi kan altid komme over til det, som er sikkert. Vi kan altid bane os op til, at det er der, vi skal hen af, og det er der, vi føler os sikre, kan man sige. Jeg ved ikke lige, hvor jeg vil hen med det, men lidt at vi alle sammen, vi har et sikkert sted at drage os til. Vi har noget uforanderligt. Vi har noget, som der bare kan eksistere, uden at blive ændret på, fordi vi er Bitcoin. Bitcoin eksisterer, det er en levende organisme, og vi er Bitcoin, som du også siger, Rasmus. Altså det er en social konsensus, og hvis den sociale konsensus falder fra hinanden, så er det også der, Bitcoin falder fra hinanden. Og der synes jeg, at jamen, man kunne tage et hvert af de her kapitler, og hvis det ikke var en del af Bitcoin, så ville Bitcoin ligesom have faldet fra hinanden. Hvis det økonomiske incitament ikke var der, altså der bare eksisteret milliarder af Bitcoin hver dag, der blev produceret, og der ikke var den her regel om, at hver 10. minut bliver der cirka hver 10. minut bliver der produceret en mængde Bitcoin over tid, så vil Bitcoin falde fra hinanden. Hvis du fjerner den sociale konsensus, altså den sociale ytringsfrihed med at kunne vælge sine egne penge, med at kunne hvis du bare fjernede det sociale incitament, den måde som vi bitcoiner, eller mange af os egentlig har følt, at vi er blevet ændret på grund af Bitcoin, hvis man også fjerner det, så vil der heller ikke være det der incitament til at råbe og skrige omkring Bitcoin, og hvis det teknologiske falder fra hinanden, jamen så er det heller ikke kunne fungere. Jeg synes, han kommer meget godt omkring det, og som hele bogen det handler om, det er jo det her kaninhul, altså følg den orange kanin, ikke, hele vejen igennem, og du kommer igennem forskellige stadier, men vi har ikke den samme rejse. Du kan gå til højre, nogen kan gå til venstre, nogen tager det 4. hul og drager over i. Men vi ser rigtig, rigtig mange over tid bevæge sig mere over i de samme retninger over tid. Altså mange begynder at gå mere op i deres sundhed. De begynder at gå mere op i at tænke langsigtet, og der er også der sundhed kommer ind over eksempelvis. Jeg synes, han ligger et rigtig, det er så god en bog til at kort forklare omkring mange af de forskellige veje, som Bitcoin med stor sandsynlighed vil føre dig hen i. Og som jeg mener også, han nævner det, men du behøves ikke som sådan at tage filosofi først og læse det kapitel. Du kan sagtens læse filosofi alene, du kan også læse økonomikapitlet alene eller først. Og du kan ligesom tage den, som du har lyst til nærmest, fordi det er de her forskellige veje, du egentlig kan gå. Og ja, jeg er meget, meget positivt overrasket, og det er en fantastisk bog til lige at vække en interesse i folk, eller en nysgerrighed. Og det er også det, han lægger meget fokus på. Vær nysgerrig. Bare... Ja, det er en super god bog. Og ja, bare lige så, bogen kan jo selvfølgelig findes der på shop21.dk, men den kan jo selvfølgelig også godt downloades helt gratis, og det er også det, som du nævner, Rasmus, i starten. Det er en af hans incitamenter, det er det der med, at information skal bare være åbent. Information skal heller kopieres og deles over det hele konstant, altså så meget som muligt, frem for at det bliver dækket over, altså det bliver paywalls. Der skal ikke være paywalls på alting, du skal betale for at få information, og alt skal være let tilgængeligt, og du skal selv have lysten til at skulle betale penge for det, hvis det er, som man også kan med den fysiske bog. Han har sgu hjertet på det rette sted, der Gigi. Det er helt sikkert. Han er helt klart virkelig meget på det her med value for value. Altså du kan sende ham noget, hvis du har lyst, hvis du har fundet ud af det, han har gjort, og ellers skal alting bare være åbent. Og man kan sige, nu sagde jeg før, at han var softwareudvikler, men det sidste stykke tid har han jo arbejdet for OpenSats, som er den her, organisation, som Jack Dorsey har puttet en frygtelig masse penge i, og andre folk selvfølgelig også noget penge til, hvor at de så donerer til open source udvikling, og det er så
da de der sidder og rent praktisk sørger for, at tingene fungerer der, som den eneste ansatte i det selskab, så vidt jeg forstår. Så, eller det er jo ikke en fond, det er jo en fond, eller hvad, jeg ved ikke, hvad det hedder. Så nogen, der bare giver penge væk. Jeg har ikke mødt så mange af dem i mit liv. Ja, men jeg tror da også, det var også meget motiverende. Altså man kan sige, når vi laver sådan et projekt her, så er forventningen jo ikke, at vi kommer til at tjene styrten med penge på at sælge de her bøger. Specielt ikke, når det er sådan, man bare kan downloade den gratis og gå ned og printe den, hvis det er det, man har lyst til. Det synes vi er glimrende. Hvis der er nogen, der gerne vil spare lidt penge ved at downloade den og printe den selv, så gør jeg det. Det må I meget, meget gerne derude. Men det er meget motiverende at arbejde videre på noget, som folk allerede har givet væk. Altså, det føles rigtig godt at gøre det på den måde, hvor det måske for mig i hvert fald kan være sværere at starte fra bunden af at være det første led i kæden, som man kan sige, Gigi selv har været her, og være den, der ligesom først går ud og laver noget, så er det på en eller anden måde, når der er nogen, der allerede har vist vejen, så er det nemmere at gå ned ad den. Helt klart. Og det er et sjovt mindset, som man finder altså ind i Bitcoin, det her, nu med den anden bog, som vi har oversat tidligere, Bitcoin-standarden. Forfatteren dertil, den bog er ikke open source, men jeg har flere gange set forfatteren anbefale, eller hvad hedder det, et decideret linke til steder, hvor man kan gå ind og hente bogen som pirats, på forskellige piratsider, og skrevet til folk, at du kan bare gå ind og hente den. Bare så længe du læser informationen, det er det, der er vigtigt. Altså informationen er det, som de gerne vil have derud, og det er klart, selvfølgelig skal man også, have mad på bordet og så videre, men det skal nok komme, altså det skal nok løse sig, alt det der, man får ikke... Information skal sættes frit, og det er jo så det, han har valgt at gøre i en helt ekstrem grad på den måde her med at simpelthen skrive en bog og lægge den ud og sige, at folk kan gøre med den, hvad de vil. Det han er kun glad for, at folk remixer hans bog, som han siger, hans ord, og bruger den del, de kan, oversætter til andre osv. Bogen er jo oversat til langt over 20 sprog, og han har tidligere skrevet masser af artikler, som også er blevet oversat til mange forskellige sprog, så det er jo vidunderligt, at der er folk derude, der er så dedikeret til det er bare det fordelte informationen, og en meget unik tankegang, og måske også, nu vi snakker østers økonomi, at I også vil oversætte bøger for østers økonomi, altså den her tidspræferencerate her med at tænke langt mere langsigtet, altså det handler om, at som du også sagde, Kevin, med at folk, der ofte kommer ind i Bitcoin, begynder at tænke mere langsigtet over livet, og de gerninger, man gør og så videre. Jeg tror, at generelt så er det svært at se, at verden ikke bliver et bedre sted, hvis folk rent faktisk tænker lidt mere end de næste 200 frem, og rent faktisk tænker, okay, hvis jeg begynder at opføre mig sådan her, hvilke konsekvenser har det også på lang sigt, frem for kun at tænke på, hvordan man scorer den næste gratis drink i baren, eller den næste pige, eller dreng, eller whatever man er efter. Det er faktisk noget, jeg godt kunne tænke mig at høre lidt om. Altså nu, hele der Gigi's bog, han snakker jo egentlig om, at han ikke som sådan har skrevet den til andre, han har egentlig mere skrevet den til sig selv, for ligesom at få sine ord ned på et stykke papir, og ligesom kunne nærmest strukturere sine egne tanker omkring, hvad han har lært omkring Bitcoin. Og jeg synes egentlig, det kunne være meget, meget fedt lige at høre hinandens, hvordan Bitcoin har ændret jer, hvis I føler, at Bitcoin har ændret jer på nogle måder. At man måske lige komme lidt ind på, hvad har Bitcoin overhovedet gjort for jer? Nu har vi hørt, eller det kan alle selvfølgelig læse om, hvad Bitcoin har gjort for der Gigi, og hvad han har lært af det. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad med jer? Føler I nogen ændring siden I opdagede Bitcoin? Det faldt over den her orange mønt. Det lød næsten som en joke, Peter. Jeg synes, den har ændret mine kostvaner 2 gange, for eksempel. Jeg startede jo bare med at spise det billigste mad, man kunne finde, og så ender det med, at maden bliver billigere og billigere, når man måler det i Bitcoin, og så går det jo den anden vej lige pludselig. Så nu kan jeg spise bøffer, eller et eller andet. Så man kan sige generelt, så der er ingen tvivl om, at det har haft en enorm indflydelse, og man ser jo det, også folk nogle gange joker med online med alle de her forskellige ting, som følger med at være bitcoiner. Man går op i støbejernspander, eller jeg ved sådan ikke hvad det er. Det er jo sådan helt
Men jeg tror, det er meget naturligt, at der er en masse ting, der følger med, når man begynder at sætte sig ned rent faktisk studere noget, og begynder at grave en lille smule dybere. For det er meget svært at komme ind i Bitcoin, hvis man ikke bruger noget tid på at tænke over det. Og Bitcoin har jo en kæmpe, man kan sige, at det er jo skabt som modsvar til et samfundsmæssigt fænomen, som har en enorm påvirkning på verden, og man kan sige, hvis man begynder rent faktisk at sætte sig ned og stille spørgsmålstegn ved, om vores finansielle system nu rent faktisk er i orden, om de penge, vi er vokset op med og har levet med hele vores liv, om de rent faktisk er fair og neutrale osv. Hvis man begynder at sætte sig ned og sætte de slags spørgsmål, så er det svært, der ikke følger lidt andre ting med også. Så det er klart, at for mig personligt i hvert fald har det gjort, at jeg har brugt en enorm mængde tid på at tænke over en masse ting, som jeg aldrig ville have tænkt over tidligere. I stedet for at gå op i fodbold, så pludselig sidder man og kigger på økonomipodcast, og jeg ved, går op i makrosystem, jeg ved snart ikke, hvad der man får rodet sig ud i, og man er nok også blevet en lille smule mere sådan udefra set skør af nogle af de ting, man er begyndt at gå op i. Altså, jeg har aldrig brugt mig ret meget om at skrive på dansk og den slags ting. Man kan sige, pludselig så er man i situationer, hvor man sidder og oversætter en bog, der indeholder flere ord, end jeg læste i hele min studietid. Så på den måde, som du siger, man for mig i hvert fald personligt har det givet mig en helt anden tilgang til livet. Jeg tror også tidligere ville jeg nok heller ikke sætte mig ned og bruge så mange timer på at lave et projekt, som på forhånd i hvert fald ikke har udsigt til at betale sig tilbage, altså økonomisk. Jeg kunne have brugt de timer på en helt anden måde, hvis det handler om, at jeg bare skulle veksle min tid til penge på kort sigt. Men igen, den her tidspræferencerate og kigge på verden på det længere sigt og se, okay, jeg føler, at den bog her, den har en enorm betydning. Den første bog, jeg var med til at oversætte, har en enorm betydning for verden, så derfor så mener jeg også, den skal eksistere på dansk. Og nogen bliver nødt til at gøre det, og så kan man jo så vælge at sætte sig tilbage med kryds arme og sige, at det må nogen andre sætte sig af, eller så kan man tage skeen i den anden hånd og gå i gang med at gøre noget, eller kuglepinden i det her tilfælde her. Og det er jo det samme, som Gigi også har gjort med den bog her. Altså han har set, der er noget galt, og når først man ser det, så er det svært at slippe det, og så bliver man nødt til at sætte sig ned og gøre noget ved det. Og derfor er det mega fedt, at Rasmus og Peter taget initiativ til at organisere det her lidt mere, det her bogoversættelse, fordi at Rasmus og Peter var begge to med til at oversætte Bitcoin-standarden, og der er ingen tvivl, at man kan optimere en del ting i sådan en proces, hvis man godt kunne tænke sig at oversætte flere bøger. Og jeg ser virkelig frem til flere bøger, for der er heller ingen tvivl om, at jeg har fået en langt større, Bitcoin har faktisk gjort, at jeg har fået en langt større sådan respekt for det danske sprog, og glæde over det danske sprog, og man bruger det danske sprog. Jeg faktisk, når jeg begynder at høre podcasts, hvor, altså på dansk, blandt andet produceret af DR og så videre, hvor de snakker om tech, hvor at der simpelthen bliver brugt så ekstremt mange fremmedord, jeg faktisk underligt nok begyndt at irritere mig. Mig som ellers nærmest altid kun at sidde og se ting på engelsk. Men jeg føler, det er vigtigt at forstå nuancerne i det, der bliver sagt. Altså ord er vigtige, og det er vigtigt, at der er nogle folk, der sætter sig ned og rent faktisk tænker over de her ord, vi bruger, og bruger ord, der gør, at nuancerne i det, der bliver skrevet, er klart, for nuancerne er ekstremt vigtige i forhold til at forstå ting på et dybere niveau. Og jeg tror ikke, man... Jeg tror ikke helt på, at man kan eje Bitcoin uden at og sove roligt om natten, uden at man forstår det på et lidt dybere niveau. Jeg tror, hvis man kun er med for det rigt, som det er, når priserne går op og ned og så videre, så det er en helt anden måde at involvere sig i Bitcoin på, som jeg ikke tror, at jeg i hvert fald har den mentaliteten til. Så ja, nu fik jeg vrøvlet en masse, men anyway, Bitcoin har ændret mig en del. Ja, jeg vil sige, altså, jeg tror da også helt klart, jeg er på det tog, både Peter og Pierre har snakket om her med ændrede kostvaner til nogle grad og helbredsvaner. Altså, det er et år siden, jeg sidst drukket alkohol, for eksempel. Fordi, hvad er pointen alligevel i det? Fra mit synspunkt, jeg kan godt forstå det måske, hvis man er ung og er i byen og så videre, men når man er lidt ældre og har familie og så videre, så er det svært at se den helt store pointe i at drikke alkohol. Så jeg kunne nævne de ting, men jeg synes faktisk, der er 2 andre ting, jeg vil nævne i stedet for. Jeg synes, den første er, at jeg synes, jeg er kommet til et punkt, hvor
der er nogle ting, der for mig er sande, og nogle ting, der er falske. Og jeg synes faktisk, jeg er begyndt at få en selvtillid, jeg ikke havde, før jeg begyndte at studere Bitcoin, i forhold til at sige fra, når jeg mener, der er noget, der er forkert ud i verden. Jeg føler, at det fundament, jeg har, er meget stabilt, baseret på den læring, jeg har fået gennem min studie af Bitcoin. Og fordi jeg føler, at mit fundament er meget stabilt, og ikke længere ændrer sig hele tiden, så gør det også, at det er sådan, jeg godt tør sige fra, selv til nogle ting, som er ret upopulære at sige fra til. Og jeg synes, inden jeg begyndte at bruge så meget tid på at studere de her ting, så oftere så var jeg nødt til at ændre holdning til nogle ting, fordi fundamentet bare ikke var i orden. Så den ene ting, jeg vil pointere. Jeg vil sige, den anden ting, jeg vil pointere, det er, jeg synes, den øgede forståelse, jeg har fået af, hvad penge er for en teknologi, og hvad penges rolle er i samfundet, har faktisk også forbedret mit forhold til penge. Jeg har forstået på den måde, at penge for mig er lidt ligesom benzin i bilen. Det er sådan, man skal jo have en del benzin i bilen. Hvis det er sådan, man vil løbe tør for benzin hele tiden, hvad sker der så? Så skal man hele tiden finde en tankstation. Måske kører man der helt tør, og man skal gå hen til den nærmeste tankstation, få fat i en kande og, til at hælde noget benzin i, og gå tilbage til sin bil og så fylde den op. Og man kan bruge en masse tid på at tænke over det og stresse over det, hvis man vil løbe tør for benzin. Men der kommer også et tidspunkt, hvor der er så meget benzin i bilen, at man godt ved, at der går lang tid, inden det er sådan, at man skal tanke igen. Og derfor så behøver man ikke at tænke over, når man skal tanke igen. Altså det har vi alle sammen oplevet, når vi har en fuld tank, så er det ikke, vi tænker ikke over, om der er tankstationer, vi lægger ikke mærke til, hvor tankstationerne er hen. Og jeg synes, det er en god måde at komme til at tænke på penge på. At det er sådan, at man skal have nok penge i tanken, men når det er sådan, tanken den er fuld nok, så behøver man ikke at se, hvor alle tankstationerne er. Man behøver ikke at blive ved med at toppe af. Der kommer et tidspunkt, hvor det er sådan, at det handler ikke om, at det er sådan, man skal have flere penge. Det handler om, at det er sådan, man har penge nok til at leve den livsstil, man gerne vil leve. Og derefter så er det vigtigt at begynde at leve den livsstil. Og altså det er jo også det, både Pierre og Peter indirekte siger, og som jeg selv vil sige her, det er, at vores livsstil er jo ikke længere at prøve at optimere, hvor mange penge vi har. Men det er for eksempel at give tilbage med nogle af de idéer, vi har lært, og som vi synes, andre skal vide noget om, og give tilbage ved at prøve at sprede den her viden omkring de her ting. Selvfølgelig også ting som at lave den her podcast. I stedet for, fordi vi er alle sammen entreprenører, som har succesfuld baggrund i forhold til det, vi er alle sammen folk, der kan få højt betalt job. Men jeg tror, vi uden jeg skal snakke for alle her, men jeg tror, vi har penge nok eller benzin nok i tanken til, at det ikke er prioriteten lige nu, at få fat i en endnu større benzintank, og så hælde endnu mere benzin på bilen. Det er en prioritet at nyde omgivelserne, køre en tur ud i landskabet, til derhen, hvor det er sådan, at vi synes, vi skal tage hen, i stedet for at fokusere på at hælde mere benzin på. Så hvad med dig selv, Kaf? Jamen, jeg synes faktisk, det er meget fedt, du lige nævner det der med at se forskel på, hvad der er sandt og falsk, at få den der selvtillid til at kunne sige fra, når man føler noget, det ikke giver mening, noget, der er ikke lige helt, som det skal være. Det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig vigtigt at pointere, fordi at det føles nærmest som om, at Bitcoin giver den der selvtillid, fordi du har noget at læne dig opad, du har sikkerheden i, at uanset hvad du siger, uanset hvad du gør, så er der ikke nogen, der kan tage din Bitcoin fra dig. Du har den her sikkerhed i at kunne ytre dig, som du har lyst til, fordi at der er ikke nogen, der kan fuck med dine penge. Du har den her selvtillid, eller den her, ja, bare generelt selvtillid til at kunne sige fra, men det gør også, at du har mere tid eller mere kapacitet til at kunne skelne mellem, hvad der er sandt og falsk. Det er i hvert fald det, Bitcoin har givet mig. Jeg snakkede med min ven her forleden og sagde, prøv, jeg føler ikke, jeg kan huske mig før 21. Altså, og det var i 21, jeg ligesom opdagede Bitcoin og virkelig faldt ned i det her rabbit hole. Jeg kan ikke genkende mig selv fra den gang, og det er fuldkommen vanvittigt at tænke på. Altså, jeg ser nogle gange tilbage på videoer af mig selv, og sådan, jeg kan ikke huske det nærmest, altså det er hukommelsestab, fordi at det er to forskellige personer, eller det er måske den samme person, der bare udvikler sig endnu større, og udvikler sig med mere selvtillid, mere tanke på fremtiden generelt set. Altså jeg tænker så meget på mine børnebørns fremtid, og jeg har sgu ikke engang en kæreste nu. Altså, og jeg føler, at størstedelen af bitcoiner, de prøver bare at pumpe løs af børn. Nu aner jeg ikke, om I har tonsvis af børn, men jeg føler, at bitcoiner, de pumper løs af børn, for det er den bedste måde at eviggøre
sig selv. Du eviggør dit liv ved at have så mange børn som muligt. Du eviggør din blodlinje, altså, og det er jo også det lidt handler om. Det handler om at tænke så langt ud i fremtiden, og det er det Bitcoin det giver den her sikkerhed. Det giver den her forståelse af, at vi skal skabe noget, der kan vare for evigt. Og Bitcoin er bare noget, som der, måske en af de første ting, der vil vare for evigt, andet end hvis vi ser på tiden selv. Og det er jo også en af de ting, som der Gigi han kigger meget ind på, det er Bitcoin og tid. De er sgu meget ens, de to. Altså Bitcoin og tid, de læner sig så meget op ad hinanden, og vi har ikke set noget andet, der læner sig mere op ad hinanden på det punkt. Men jeg synes sgu, det er virkelig, virkelig fascinerende, hvordan det fuldkommen bare ændrer dig til at tænke så meget mere langsigtet. Det er den der sikkerhed, det skaber. Du har det her fundament, som du bare læner dig op af, og det er bare et fundament, der gør, at du kan være mere tryg i, hvad du siger, hvad du oplever, hvad du har tænkt dig at teste af. Altså, jeg har prøvet så mange forskellige ting af, og når vi snakker diæt eksempelvis, jeg har testet rigtig mange forskellige ting af, og det har givet mig den her tid, føler jeg, til at kunne teste de forskellige ting af, nærmest. Og jeg er kommet over på, at jeg mere spiser hovedsageligt animalsk, fordi jeg aldrig har haft det bedre, siden jeg begyndte at gøre det. Og det er, som du også siger, Peter, altså til at starte med, så køber man sgu det billigste af det billigste. Fordi så skal man sgu stakke nogle sats, ikke? Men du begynder lige pludselig at købe noget af det dyre og mere kvalitetsrigt, fordi du skal sgu stakke på dit eget liv, ikke? Din egen livskvalitet. Og det er jo det egentlig hele det handler om. Det er at skabe et fundament, det er skabe godt sikkerhed, skabe noget, der vil vare for evigt. Og det er også nogle af de ting, jeg har lagt mærke til nu er jeg stadig en person, som der nogle gange kigger på TikTok. Der kommer nogle gange nogle små videoer op, og jeg laver også selv nogle videoer på TikTok. Men der kommer nogle gange nogle videoer af København fra gamle dage. København for 120 år siden. Og hvor velklædt folk går rundt, og hvor flotte bygningerne er. Det er bare velvidende om, at vi dengang var i en tid, der gik så meget op i at skulle sikkert sin fremtid, gøre sine børn mere trygge, få dem til at leve en flottere verden generelt set. Og kigger vi på alle bygningerne, der er blevet bygget siden 70'erne, 80'erne, eller hvad det nu skulle være, siden 50'erne måske endda, så begynder det bare at gå ned og bakke i forhold til, hvor smukt det ser ud, hvor flot det er, og hvordan folk de går klædt generelt set. Det er nedadgående kurve, efter vi er kommet over på penge, som der nemmere kan manipuleres. Og hvis man blander Bitcoin sammen med den teknologiske og informationsrige verden, som vi nu er i på grund af internettet, så tror jeg virkelig, at altså, jeg har slet ikke gerne kapacitet til at tænke over, med, som teknologien vil udvikle sig, som vores incitament det vil udvikle sig, og hvordan det vil se ud. Altså, det er så smuk en fremtid, vi går i møde med det her orange skær i horisonten. Jeg er fuldkommen blown away, og jeg synes virkelig, at der GT i den her 21 lektioner virkelig er god til at påpege det her med, Bitcoin kommer du højst sandsynligt ikke til at ændre, men det vil højst sandsynligt ændre dig, fordi du kommer til at have den her ting, du kan læne dig op af. Det her sikkerhed. Du har det her, der altid vil gribe dig, fordi du har den faste procentandel lagt i din værdi, altså din faste mængde tid, og du lagt i en fast procentandel af Bitcoin, som du egentlig kan holde for evigt, og du kan give videre til dine børnebørns børnebørn, børns børn, børnebørn, børns børn, længere ud i fremtiden. Det er smukt, og det er svært at sætte ord på, og som du siger, Pierre, jamen ord, det er sgu vigtigt at bruge ordene, som vi kan, men jeg føler, det er svært at sætte ord sammen, så det skaber en god nok betydning for det her, og du skal virkelig igennem mange ord for at kunne få en... Ja, jeg har ikke ord. Det er fantastisk. Ja. Det synes jeg altså. Det er et kaninhul, jeg håber på at få flere folk til at vil hoppe ned i, og jeg tror, at jeres arbejde med at oversætte den her bog virkelig kan få mange danskere til at hoppe ned i det her kaninhul. Nu har jeg æren af at have oplevet min rigtig gode ven begynde at være nysgerrig på det, og det er helt fantastisk at se, hvordan at noget som det er, lige snart det så klik hos folk. Slår det fast klik en gang, så er det bare som en metronom, der bliver ved med at slå klik for dig, fordi at det kommer bare til at ændre dig, det her. Det kommer til at ændre verden.
Men det, du sagde du selv, det her med at stable sats, og det er jo en af de ting, jeg virkelig synes er fascinerende, at man i så langt højere grad begynder at tænke over, altså når man har det her alternativ, som hedder at spare sine penge op i bitcoin til at bruge sine penge, så begynder man pludselig i langt højere grad at stille sig selv spørgsmål omkring, skal man bruge sine penge på det her eller ej, og der er jo, altså hvis man kigger på den måde, som du siger med de gamle bygninger, den måde verden har udviklet sig på, altså de bygninger, vi bygger i dag for eksempel, er jo ikke lavet til at stå i flere hundrede år. Nu bor jeg selv i udlandet, og jeg bor i et hus, der er mange hundrede år gammelt, og det er uden tvivl dengang lavet til, at det her det skal holde, og det skal holde til evig tid. Og sådan er det bare ikke længere. Og der er ingen teknologisk grund til, at vi ikke burde være blevet bedre til at bygge ting, der kan holde langt længere tid. Altså man kan sige, nu i forhold til teknologi med silikone og chips og så videre, der kan godt være en grund til, at teknologien udvikler sig så hurtigt, at noget af det gamle, der bliver lavet, ikke kan følge med længere, hvis man har brug for en hurtigere chip, eller hvad man nu engang har brug for, sådan rent teknologisk. Men man kan sige, for eksempel, hvis man kigger på biler, motorer og nogle af alle de gamle ting, der er lavet ure, altså det er jo næsten de 50 plus år gamle ure, der er dem, der er mest værd og holder længst, og der burde jo ikke være nogen grund til, at det er sådan, fordi vi burde jo være blevet bedre til at lave det, men det er jo fordi, man vælger at prioritere at tænke langt kortere. Altså der skal produceres nogle ting, der skal skiftes ud hurtigt, og en vaskemaskine bliver lavet til at holde i de 2 år, der nu engang er dækning på det, og så skal den helst gå i stykker dagen efter, ikke? Og ja, det er jo bare en måde at leve sit liv på. Man kan sige, hvis man som det virker til de fleste bitcoiners, som er røget helt ned i kaninhullet, begynder at leve deres liv på den måde, så tænker man over den slags ting. Man tænker over, altså vi skal ikke lave ting, som skal smides ud. Lige om lidt, det er ikke. Der er bare bedre alternativet. Alternativet er at spare op, og hele den her opsparingskultur er jo fuldstændig eroderet i det moderne samfund, og det føler jeg lidt, det har bitcoin været med til at bringe tilbage, fordi at nu er der rent faktisk mulighed for, at man igen kan spare op. Hvilket er en mulighed, der har været mere eller mindre ødelagt for de fleste folk, mindre de har haft mulighed for at spare op i et hus eller noget lignende. Men bare at spare op i penge, det er jo ikke en mulighed, folk har haft i rigtig, rigtig mange år. Sikkert siden, at vi er gået væk fra penge, der er bakket af guld eller noget andet, sådan håndgribeligt, når det går over til det her brygsystem, hvor at pengene er bare trygt, og man kan trykke så meget man vil, når man har brug for flere som politiker til at betale for de udgifter, som man nogle gange påtager sig, og give de gaver, som man lover ud, så man kan blive valgt, ikke? Så helt klart, altså det virker til generelt, at bitcoiners tænker langt mere på fremtiden. Og ikke kun for dem selv, også for verden som helhed og deres familier. Og jeg tror, hvis man kigger på, hvor mange børn bitcoiners har i forhold til den generelle almindelige menneske, så tror jeg faktisk, at man vil sige, at gennemsnittet er en del højere. For det virker som om, at det er noget folk naturligt også kommer til at tænke over, når de begynder at hoppe ned i bitcoin-hullet. Hvilket er fascinerende sideeffekt, som vil være svær at forudse. Men der er ingen tvivl, hvis man møder en person, som går og tænker over, at man skal også spare op, og man skal sørge for at skabe et sikkert fundament til sine børn i fremtiden osv., så kan man vel godt flå sådan en bog herop af lommen og give til dem, fordi så er de klar. Så er mindset allerede det rigtige sted. Nå, man læser også mange steder, at en af grundene til, at antallet af børn, som folk har i gennemsnit, er faldende langt hen ad vejen, er fordi, at folk siger ting som, at jeg ønsker ikke at sætte børn i den her verden, eller det er ikke en god verden at sætte børn ind i. Til at starte med, kan man sige, i hvert fald hvis man bor i Danmark, så er det nok sjældent været meget bedre nogen som helst steder, trods alt. Men det er også klart, at når det er sådan, at man, som det er blevet nævnt flere gange her, begynder at se, at der er en mulighed for at give en endnu bedre fremtid til ens børn, så det giver det selvfølgelig der også ekstra motivation for at have nogle børn, som man kan give den her fremtid. Så vil jeg sige, den anden ting er også nogle gange, så skal man også lige få sit ego i check. Altså, jeg er da i hvert fald en af dem, der har fået mit ego i check til dels på grund af Bitcoin, fordi jeg sagde nej til Bitcoin i så mange år,
og tænkte, at jeg var smartere end alle dem, der havde brugt en masse tid på at sætte sig ind i Bitcoin, fordi jeg lige havde brugt 20 minutter på at sætte mig ind i det. Og så på et eller andet tidspunkt, så fandt jeg ud af, at okay, så smart var jeg heller ikke. Og så på et eller andet tidspunkt fandt man ud af, at okay, så vigtig er man ikke, så smart er man ikke, og måske skulle man være lidt mere ydmyg. Og når det er sådan, man kommer ind i den del af rejsen, altså det ændrer jo også meget på den person, man er. Og det ændrer jo også på, hvor man ser sig selv hen. Lige pludselig så, når man finder ud af, at man ikke er så vigtig, men at måske er fremtiden for både ens børn, men for alle mennesker vigtig, så kan man jo lægge sit liv om til, i stedet for at fokusere på det, i stedet for at det er sådan, at man selv skal fokusere på sin egen heder og sine egne erobringer. Så kan man måske fokusere på, hvad kan man gøre for, at det er sådan, at fremtiden bliver bedre, ikke kun for ens børn, men også for de mange næste generationer. Det er det, vi håber på, Bitcoin kan være med til at gøre, at det er ikke bare et spørgsmål om, at man selv får nogle flere penge, og at man kan købe en stor jagt en dag, men det er måske også et spørgsmål om, eller at man kan give en masse i arv til sine børn, men det er måske også et spørgsmål om, at man kan give et fundament, som et fremtidigt samfund kan blive bygget på, som kan være et mere fredfyldt samfund med færre konflikter, mere ærligt samfund, hvor vi kan stole mere på hinanden, og et samfund, hvor det er sådan, vi har mere tid til at lave de ting, som jeg nævnte omkring min analogi til bilen, hvor vi har mere tid til at tænke på, hvor er det egentlig, vi gerne vil køre hen på udflugt i vores bil. Hvad er det for nogle ting, vi gerne vil bruge vores tid på? Altså, pointen med Bitcoin er ikke, at vi skal forbruge mere i fremtiden. Pointen er ikke, at det er sådan, vi alle sammen skal ud og købe en masse store yachts. Selvfølgelig skal vi have en god levestandard. Jeg synes, det er vigtigt at have en god levestandard, og det vil jeg også selv have, selv efter jeg begyndte at stakke sats. Men målet er ikke bare at maksimere det. Målet er at finde en levestandard, som passer til en, og som man kan leve af, og så fylde tiden ud med de ting, man gerne vil. Fylde tiden ud med at bruge tid sammen med sin familie, sammen med sine venner, sammen med andre folk, man godt kan lide, hjælpe til sit lokalområde osv. Det synes jeg er vigtigt. Det er også om, at penge er ligesom den ene ting, der adskiller mennesker allermest fra alle andre arter. Altså, hvor er det fuldstændig vildt, at vi har fundet ud af, at vi kan bruge et eller andet til at repræsentere noget værdi, der gør, at vi kan bytte tjenester og ting med hinanden, uanset om vi kender hinanden. Og det er igen, jo ned i det filosofiske kaninhul der, så det er der noget af det mest absurde, at man på et eller andet tidspunkt kommer frem til, nu finder vi noget her, der kan repræsentere værdi, og det gør så pludselig, at vi alle sammen kan gå og nyde godt af hinandens tjenester. En ting, som mange bitcoiner også kan gøre, jeg synes, jeg har bemærket mange bitcoiners gør, er at tænke i baner med, at være selvforsynende og leve et sted, hvor man kan passe sig selv hvis at der skulle være folk, der begynder at beslutte sig for, at man ikke skal have adgang til mad og vand og elektricitet og så videre. Men hvis man rigtig faktisk går ned af det hul og begynder at tænke over, hvad det involverer af evner, man skal tilegne sig for at kunne dyrke al sin egen mad og ellers have en nogenlunde høj levestandard. Det er virkelig, virkelig mange ting, man skal kunne. Så det her med, at vi har formået at skabe et samfund, hvor at folk kan specialisere sig i forskellige ting, og være gode til at yde forskellige services, og man så kan, det man selv er god til, kan man så bytte til andre, er jo helt fantastisk. Så penge er jo noget af, sikkert en af de ting, der har været med til at udvikle mennesker allermest, måske bortset fra sprog eller noget andet, men man kan selvfølgelig argumentere for penge og spare sprog. Men hvis pengene så ikke er ærlige, hvis at der er nogle folk, der har en magt over penge, der gør, at den værdi, som man føler, man har byttet sig til, ens købekraft, den bliver eroderet af de her mennesker her, som har fået korrumperet pengesystemet. Altså det er jo ekstremt ødelæggende for den her helt ufattelige, fantastiske teknologi, som vi som mennesker har formået at finde frem til. Så penge skal være ærlige, og det hjælper Bitcoin også forhåbentlig med, at de bliver igen. Må ikke pengene altid har været her? Også selvom man ikke engang havde nogle perler, man kunne give til hinanden, så havde man stadigvæk inde i sit hoved sådan en hovedbog, hvor man siger, du skylder mig også 17 æbler, fordi jeg gav dig en ko, eller sådan et eller andet. Helt klart, men penge har jo været med til at gøre, at vi kan købe af folk, som vi ikke kender, og vi begynder ikke at holde styr på den her, så det er jo helt utroligt, hvad vi kan bytte os til, og så er der selvfølgelig alle de her praktiske ting med, at hvis du har en masse æbler, så er det svært at købe et hus og så videre. Så det er svært at bytte sig til med tjenester. Så jeg synes, det penge har formået at gøre ved mennesker og ved vores udvikling er jo helt fantastisk, og det
det er ikke så mærkeligt, at onde kræfter har på et eller andet tidspunkt fundet ud af, at hvis man kan gå ind og påvirke pengesystemet, så kan man rage en del til sig selv, ikke? Altså det er virkelig, virkelig stærkt sted at gå ind og angribe, kan man sige. Så det er ikke så svært at se, hvorfor mennesker, som primært tænker på sig selv, kan falde for fristelsen og kan havne der. Og så er der jo heldigvis nogen, der har været intelligent nok til at finde en løsning til et system, som ligner, at det kan fjerne magten fra dem, og vi rent faktisk alle sammen kan handle med hinanden igen, uden at der er nogen, der kan komme ind og skumme fløden. Det er vidunderligt. Ja, man kan også sige, at en mikroprocessor er fuldstændig umulig at lave, uden at have en god pengeteknologi bag det. Ja. Penge er ikke roden til al ondskab. Det er fiat-penge. Fiat og roden til al ondt. Ja, det er rigtigt. Fuldkommen. Og det er det, som du siger, at når vi har få mennesker, der kan rage til sig ved at printe nye penge. Altså lige så snart der kommer nye penge i eksistens, så det er jo der, de har mest værdi, fordi de ikke nødt at komme ud til hænderne på alle andre. Når man har, var der en bekendt, som der er skolelærer, der har lært lidt omkring pengenes historie til en gymnasieklasse, er jeg ret sikker på, det var. Der er egentlig lavet et rigtig godt eksempel på, hvordan at pengeprinteri, det faktisk er med til at skabe prisstigninger. For det er der mange, der ikke tror, det er. Det er også meget det, som man lærer om i økonomi i dag nærmest. Altså det er ikke bare pengeprinteriet, der skaber det, det er alt muligt, ja. De kommer på en masse med forskellige ting. Men han lavede et meget sjovt eksperiment med sine elever, hvor han gav alle eleverne en vis mængde penge i første runde, og de alle sammen fik 100 kroner, eller hvad der svarer til det i Monopoly-penge. Og derefter så lavede han en auktion på en slikkepind. Sagde han, hvem kunne tænke sig den her slikkepind? Og folk begynder at byde. Og alle folk ved godt, at hinanden har cirka 100 kroner. Så folk begynder at byde, og hvad de lige ender op på, det skal jeg ikke kunne sige. Men lad os sige, at de vender op på 20 kroner. Og man vinderen fik så slikkepinden for 20 kroner. Og nu havde den person ikke de 20 kroner længere, men havde slikkepinden til gengæld. Anden runde, der gav han så alle sammen 1000 kroner af de her penge. Og det endte så op med, at jamen, aktionen røg til en vinder, der gav 200 kroner. Så selvom at pengemængden den steg, så blev der bare brugt flere penge på, hvad det var, de godt kunne tænke sig. Og det synes jeg faktisk er en rigtig god sammenligning til, hvordan det fungerer med pengene i dag. At desto flere penge, der kommer ud i samfundet, desto mere stiger priserne også, fordi at vi har flere penge, der kæmper om de samme varer, som vi godt kunne tænke os. Og dem, der printer pengene først, de sørger egentlig for at kunne bruge dem før alle andre. Og derfor så har resten af dem, der bruger pengene, ikke lagt mærke til, at der kommer flere penge i eksistens. Det er først, når de begynder at bruge flere og flere penge på ejendommen, og så dem, der har solgt ejendommen, har lige pludselig flere penge til at kunne bruge flere steder til, og så begynder det at triple ned. Og dem, der får mindst ud af det, det er så de her 90% fattigste, der er egentlig bare helt almindelige herrer fra Danmark, som der bare sparer op, og egentlig bare ønsker det bedste for sin familie, men ikke kan følge med på, at priserne stiger konstant, og deres lønninger ikke stiger med priserne. Det er egentlig dem, som der kommer til at... det er dem, jeg føler, vil kunne lægge mærke til Bitcoin først. De her top 1%, som der allerede gavner så utrolig meget af det her finansielle system. Dem, der allerede har hele tiden muligheden for at kunne låne flere penge, fordi deres ejendomme, de har lånt penge til at begynde at stige i pris, så de kan låne endnu flere penge til at købe en ny ejendom og leje den ud. De kommer nok til at fatte det om længere tid, end de her 90% fattigste, fordi de gavner jo så super meget af det. Det er jo et fedt system, altså. Prøv at se, hvor meget rigere. Alle kan jo bare købe en ejendom, eller alle kan bare købe 10 eller 100 ejendomme. Hvorfor gør alle ikke det? Det er opskriften på rigdom, og bla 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 bla. Det er fordi, det ikke giver mening. Du skal have et hjem, du skal ikke have ejendommen, og det er det, som Bitcoin også sigter dig mod. Det sigter dig mod, at du tænker på et hus som et hjem, og ikke som og ikke som noget, ikke som en investering. Folk bruger ejendommen som penge, fordi du kan ikke bare printe penge, eller du kan ikke bare printe ejendommen ud af den blå luft. Der skal en masse energi, der skal en masse tid, der skal en masse kapital i. Du kan ikke bare trykke på en knap, som du kan med fiat-pengene. Og de her fiat-penge, det er simpelthen bare roden til alt ondskab. Og det er ikke for sjov, at
i århundredet, hvor at 4-penge, de kom til eksistens. I det århundrede, det er også det mest blodige århundrede, vi nogensinde har oplevet. For krig er det mest profitable i den her verden. Hvis du kan starte en krig, så kan du låne penge til, at de skal skulle købe våben på begge sider. Og det du ender tilbage med, det er, at de skal give dig penge tilbage. Hvis de ikke giver dig pengene tilbage, så skal de give dig land tilbage, ejendom tilbage, guld tilbage. Hvad det er, de kunne have, til de give tilbage til dig. Og hvis vi fjerner den her mulighed for bare at kunne printe løs, så fjerner vi også incitamentet til at skulle skabe krig. Og ja, desto flere ting du ser op på, desto flere ting føler jeg, at man ser Bitcoin begynder at fikse. Og der kører nok nogle jokes rundt med, jamen prøv at komme på en ting, som Bitcoin ikke kan fikse. Og jeg er sgu svært ved at finde frem til noget, til et problem Bitcoin ikke fikser. Og som der GG også lægger meget fokus på, hvis at verden er, som vi har lært at forstå den, med hvordan energi fungerer, hvordan alt fungerer ned til de mindste partikler og det hele. Hvis alt er, som vi forstår verden til at være nu, vi forstår matematik til at være, og jamen, så kan Bitcoin ikke fejle. Det er kun, hvis vi har misset et eller andet fuldkommen fundamentalt igennem, ja, videnskabsmæssigt, og jeg ved ikke hvad, at Bitcoin vil komme til at fejle. Men i den her verden, som vi lever i nu, der har jeg en meget god mavefornemmelse i hvert fald. Man kan sige, at Satoshi, han opfandt jo ikke noget særligt. Så han tog eksisterende teknologier, der havde været der i 20-30 år, og satte dem sammen, og så opfandt han Bitcoin. Bestemt. Det kan også komme ind på lidt senere, hvis vi skal snakke om de sidste emner i bogen. Bestemt. Jamen, jeg synes, at vi skal få snakke om noget mere. Det er pisse spændende, det her. Jeg er vild med det. Jeg synes da bare, du skal snakke lidt om teknologi, og det er den tredje del af bogen. Jo, men det er videre til der, hvor vi snakker om, at det kræver arbejde at fortælle, hvad tiden er. Og så bogen, det kan være, at du skal holde den op lidt længere, så alle kan... Ja, jeg tror slet ikke, vi har vist den endnu. Der er skønheden. Kiki, han har jo også været på en rejse, da han skrev bogen. Og han havde også idé om, at bevis for arbejde. Det var spild af tid, og det er fuldstændig unødvendigt, at folk de minede bitcoins. Og han havde også en idé om, at folk kun minede bitcoins, og det var det eneste, der egentlig... Det er den eneste funktion ved bevis for arbejde. Men der er også mere i det. Der er også validering, som handler om, i hvilken rækkefølge transaktionerne kommer ind i blokkæden. Den reelle udfordring, det er at skabe en pålidelig måde at fortælle tiden på i et decentralt system. Det er meget nemt at fortælle, hvad klokken er på ens computer eller telefon eller sådan noget, men du har fået tiden fra en server ude på internettet. I stedet for at bruge sådan en server, så kan man bruge Bitcoin-netværket. Og i stedet for at få tiden, som er klokken 12 eller sådan et eller andet, så kan man bruge blokhøjden. Hver 10. minut, så tikker Bitcoin-uret, og så kommer der en ny blok. Og i øjeblikket der er blokhøjden 840.000 eller et eller andet. Og det er antallet af valide blokke. Bitcoin bruger Nakamoto-konsensus, og det er egentlig bare et udtryk for, at det er den kæde af blokke, hvor der er mest energi bagved, der er den gældende kæde. Man kan ikke rigtig gøre det på andre måder. Det er i hvert fald den eneste måde, Satoshi så, at man kunne gøre det på. Og så, hvis man ikke har nogen teknisk viden, og man er kommet en hele vejen her til den her, lad os snakke om Bitcoin, så vil jeg også beskrive, hvordan hash-funktionen fungerer. Altså, hvad er det for en arbejde, der udføres af de her miners? Og det, som jeg plejer at forklare folk, det er, at det er ligesom at løse en sudoku. Og det er jo helt vildt svært at løse en sudoku, men det er rigtig nemt at tjekke, at en sudoku er løst korrekt. Og den tidligere løsning på en sudoku er så med i det næste sudoku-quiz. Jeps. Bitcoin bruger en hash-funktion, og det er en envejsfunktion.
Og hvis man skal forklare nogle mennesker, der ikke ved ret meget om IT, hvad det er, så vil jeg forklare det som om, at hvis man har et æg, og man vil lave en omelet, så kan, når du står med omeletten, så kan du aldrig gå tilbage til ægget. Og så kan man sige, at en hash-funktion, det er bare at lave en omelet-funktion. Og mange har måske brugt en hash-funktion til, hvis de skulle verificere en fil eller en tekst eller et eller andet. Hvis man henter nogle store filer ned fra internettet, så kan man tjekke, om de er korrekt. I stedet for en omelet, så kommer der i Bitcoin-verdenen en tekst ud. Hvis man i inputtet bare ændrer en enkelt bit, så får man en helt anden omelet ud, eller tekst. Inputtet til vores hash-funktion er blokhøjden, alle transaktioner, inklusive transaktionen til blokbelønningen. Og så er der et lille bitte felt til et unikt tal. Jeg tror, det er 32 bits eller sådan et eller andet. Og når en miner prøver på at finde en løsning til blokken, så tager de bare det her lille område, der hedder en nonce, og så finder de på, at det her tal er det rigtige. Yes. Og så laver de en checksum, som er outputtet af hash-funktionen. Omeletten. Yes. Sværhedsgraden. Bevis for arbejde. Hvis man går ind på mempool.space, så kan man se en masse blocks, og så kan man se, at der er en masse nuller foran hashværdien for den enkelte blok. Og der kan man læse ud af, hvad sværhedsgraden er. Sværhedsgraden, det er bare antallet af nuller, der er på en hashen til en blok. Og det er løsningen. Okay. Hvis man ser på det binært, så den der tekst, der kommer ud af den her hash-funktion, så hvis det bare står 0 eller 1 første gang, hvis sværhedsgraden bare er et enkelt 0, så er det så 50-50, og man rammer rigtigt. Hvis der er 2 nuller, så er der 25% sandsynlighed for, at man rammer rigtigt. Hvis der bare er tilpas mange nuller, så er det jo 1 ud af en milliard eller en trillionedel sandsynlighed for, at du rammer rigtigt. Jeg håber, det er forståeligt nok. Sværhedsgraden bestemmes hver gang, der er blevet kørt 2016 blokke. Og for alle dem, der ikke er med i Bitcoin-tiden, så er det 14 dage. Og så hvis der er blevet produceret blokke for hurtigt, så kommer der flere nuller på, og hvis det er taget mere end 14 dage at lave 2016 blokke, så vil man lempe antallet af nuller, altså der kommer færre nuller. Man kan ikke lave flere bitcoins ved at bruge mere energi på grund af det her. I modsætning til guld. Hvis guld stiger 10 gange i pris, så vil der sikkert også være 10 gange så mange, der tog deres skovl og gik ud og ledte efter. Og så, som Gigi skrev til sidst, så skrev han, Bitcoin har lært mig, at det er svært at fortælle, hvad klokken er, især hvis det er decentralt. Det var det. Det var et emne. Det er også endnu et kaninhul, man kan falde ned i og kigge på, hvordan Bitcoin miner. Jeg kan godt lide Sudoku-eksemplet. Og det der er rigtig fedt, er, at det er så, at hver miner har deres egen personlige Sudoku, fordi den adresse, som de skal udbetale pengene til, er en del af Sudoku'en. Så man kan ikke engang kopiere hinandens lektier. Man kan ikke skynde sig at kopiere. Ja, det kan man sagtens. Man kan sagtens, hvis man finder den rigtige nonce, der passer, så man får et tal, der går ind under sværhedsgraden, så kan man sagtens give det til netværket og sige, se her, jeg har løst den. Problemet er så bare, at adressen er stadig den til den, der rent faktisk har løst den, så pengene kommer ud et andet sted. Så man kan godt få lov til at rapportere det ind. Man får ikke selv karakter ud af det. Jo, men man kan sige, at med en pool, så hvis der er nogen, der går sammen, så kan man jo godt mine for til nogle andre. Så det var ikke dig, der får pengene. Det er det. Så det kan godt sige, at han ikke har opfundet noget særligt, den gode Satoshi, men jeg synes alligevel, han har formået at sætte nogle ting sammen på en måde, der gør, at det er lidt ligesom at sige, at det her stykke musik her er ikke noget særligt, fordi det er jo bare de samme toner, som nogle andre har opfundet, man sætter sammen. Jo. Jeg synes stadig, det er lidt et mesterværk, han har formået at kompositionere. Men det er bare at vente 14 dage, og så kan du ændre antallet af nuller på en hash-sum. Ja.
Jo, bevares. Men altså de fleste ting, som er geniale, er jo ofte relativt simple, når det kommer til alt. Og man kan sige, at det er jo ikke fordi folk ikke har forsøgt at genopfinde Bitcoin på andre måder ved at tilføje ekstra kompleksitet, som selvfølgelig så ofte resulterer i, at der skal pre-mines, eller der er nogle ting, der skal brændes og gives til dem, der har fundet på det. Og det er vel en helt standard ting, at folk forsøger at komplicere ting, for at maskere, hvad det er, der reelt sker i maskinrummet, og for at berige dem selv. Og man kan sige, det er igen også med alle de penge, der bliver trykt, og som du også nævnte før med Kevin, med krig. Altså, det er svært at se, at det vil være en situation, hvor der vil være for eksempel den krig, der foregår i øjeblikket, hvor der bliver sendt milliarder ned. Og hvis folk frivilligt skulle opgive deres guldmønter eller deres bitcoin i en nær fremtid forhåbentlig, til at holde gang i krigen, så vil den jo nok være blevet forløst for længe siden. Men i og med, at man i bund og grund kan gå rundt og klippe en lille bit smule af alle folks købekraft, der bruger ens valuta og erodere den, så er det noget nemmere at sørge for, at krigen fortsætter. Lidt mere end en lille bitte smule. Men... Lidt mere end en lille bitte smule, det er rigtigt. Jeg prøvede at være venlig, jeg ved faktisk ikke helt hvorfor. Der var krigen mod terror, der brugte de på et tidspunkt 2 gange verdens guldreserver. Ja. Det er også bare rimelig mange penge. Det er rimelig mange penge, og det er så mange penge, og det er jo selvfølgelig også en af de ting, der man har lært omkring Bitcoin, er, at altså, så snart tallene begynder at blive så store, så kan folk, altså den menneskelige hjerne bare ikke rigtig så velegnet til at forstå det, og det ved jeg, synes selv i min tidlige Bitcoin-rejse, der findes sådan nogle hjemmesider, hvor man kan gætte private keys, hvor den kan generere en nøgle, og det er vel i virkeligheden en form for mining, at man står og gætter. For i teoretisk set, så er alle bitcoin-adresser derude er jo kendte. Altså, det er jo bare en mængde bits i træk, en mængde 0 og 1'er, og så handler det om at gætte den rigtige, hvor pengene rent faktisk ligger. Men det viser sig, at det er faktisk relativt svært. Det er forholdsvis svært at gætte der, hvor pengene er. Så selvom at alle wallets, alle private keys jo teoretisk set er kendte, for det er jo bare fra et 0 op til et meget, meget, meget stort tal, så er der så mange, at ja, vi er ude i noget med, at hele Mælkevejen bliver dækket til med sand, og så er det helt rigtige sandkorn, man skal finde og alt det her, og det er jo, ja, det er så stort tal, at det er umuligt for den menneskelige hjerne at følge med, i hvert fald min. Det kan jo være, at de 2 Shop 21 gutter, de er matematisk en lille smule mere egnet til den slags. Der var sådan en meme på et tidspunkt med, at der ikke er nok atomer i solen til at tælle alle atomer. Okay, ja. Så igen, det er jo som sådan simpelt nok, når man forklarer det sådan, men det er stadig så simpelt, at det ikke kom frem til den idé om, at ved du hvad, det er fint, vi tager bare nogle tal, så kan du lægge dine penge, hvor du har lyst. Du genererer en tilfældig nøgle, og så er det der, de ligger, og teoretisk set, så har jeg ikke adgang til det. Alle kan jo gætte din nøgle, hvis de bare har gæt nok, men der er bare ikke rigtig maskinkraft nok, til man reelt kan brute force det. Præcis. Og hvis du kommer lidt tilbage til det teknologiske der, så nok, jeg vil næsten sige prikken over i'et med, hvad Satoshi han fik opdaget. Det var jo, selvfølgelig har han taget en hel masse puslespilsbrikker for, altså det er jo, vi kan jo næsten gå tilbage til hjulet med de puslespilsbrikker, der er blevet taget, men hvis vi bare ser på hvad han har sammensat i forhold til med reusable proof of work, som Hal Finney han fik sat på benene i 2004, eller Adam Back's Hashcash, som der jo så reusable proof of work har taget og udviklet lidt mere på, så Satoshi Nakamotos prikken over i'et, det kommer vi også lidt ind på, det er den her sværhedsgradsjustering. Og det er jo sådan en lille bitte ting, der bare gør, at wow, det fungerer nu. Det fungerer. Lige meget hvor meget mere energi, der bliver brugt til at skulle mine bitcoin, så er det bare stocking time. Altså det er cirka 10 minutter, hver blok vil blive produceret. Om du bruger hele solens energi, eller om du bruger din computer, eller det vil cirka tage de her 10 minutter, på grund af at det konstant hele tiden justerer sig ind på, hvor svært er det at gætte den her Sudoku. Og det er, ja, der er jo så mange ting, du kan tage fra Bitcoin, og så vil det ikke fungere. Og så Satoshi han fandt bare lige den her prikken over i'et, det var sværhedsgradsjusteringen. Det der gør,
At folk ikke bare går ud og smelter deres guld, og så er der mere guld på markedet lige pludselig, eller graver guld op lige pludselig, fordi teknologien er blevet bedre, eller prisen er steget rigtig meget. Du kan kun grave i tiden, og den er sgu svær at grave sig frem i. Der er ikke noget tidsrejse, der findes, så du kan ikke... det er den eneste måde, du kan mine flere bitcoin end andre, det er at rejse frem i tiden nærmest. Du skal bruge noget arbejde, og du er bundet fast i virkeligheden. Det er det er svært at beskrive, hvor meget det her proof of... Ja, han tæller meget om det. Men, ja. Der er også noget omkring det her med, at det, altså, hvor meget bitcoin faktisk er et bevis for, at så længe at incitamentstrukturen bliver lavet på en måde, der gør, at alle folk er motiveret til at arbejde for den samme sag, så er der bare ikke nogen, der har... Der er ikke nogen, der har grund til at arbejde imod. Altså hvis man rent faktisk havde så meget computerkraft, at man kunne gå ind og smadre bitcoin, så giver det langt bedre mening økonomisk og incitamenter at bare mine bitcoin som normalt, og så tjene penge på det. Ligesom at det er, hvis vi alle sammen er enige om, at reglerne bør ændres for bitcoin, at vi af en eller anden grund skal justere reglerne for, at bitcoin er bedre, så er det fordi vi er enige om det, fordi det samlet set er bedre for os alle sammen. Og det her med, at reglerne kan ændres, det er super svært at ændre, men de kan ændres, hvis alle er enige om det. Det gør bare, at alle incitamentet i bitcoin er bare så genialt skåret, hvilket gør, at folk arbejder sammen om at få det til at fungere, i stedet for at arbejde mod hinanden, hvor man kan sige, at incitamentet i det pengesystem, som er det dominerende i verden lige nu, politikerne har incitament til rent faktisk at printe flere penge til at forsøge livet for dem, der skal vælge politikerne ind i den her korte periode, hvor de skal ind og sætte deres mærke på historien og forfylde deres lommer og deres korte liv. Så på den måde, der er det er også en ting, som jeg synes Bitcoin har ramt helt rigtigt, og som ikke er åbenlyst, før man ser det rent faktisk spille ud i virkeligheden, at det rent faktisk vil fungere. Og ja, det er godt lavet. Det er godt lavet. Det er til at siges. Og ja, som sagt, det er det, som 21 lektioner virkelig får fortalt meget kort og simpelt. Det er en virkelig kort bog i forhold til, hvad du kan finde rundt omkring, altså i forhold til at skulle dykke direkte ned i Bitcoin-standarden med det samme. Hvis du søger efter, hvis der er noget i den her episode, som der lød en lille smule, jamen, at du blev nysgerrig på eller noget, så læs bogen. Der Gigi, han bruger sgu ordene, eller nu vil jeg næsten sige, det er Shop 21 gutterne, der bruger ordene super godt, eller oversætter der Gigi's ord super godt, til ligesom at skabe den her nysgerrighed for, hvad det er. Nu har jeg været dykket ned i det her kaninhul i et godt stykke tid, men han får virkelig struktureret det, virkelig smukt på en måde, der er let forståeligt, og det er på let læseligt dansk. Det var det, der, altså, min hjerne eksploderede nærmest, fordi at, sidder jeg lige og læser noget omkring Bitcoin på dansk? Sidder jeg og læser omkring nogen, der har haft lidt gået igennem den samme vej? Han er måske en ret så langt længere nede i kaninhullet, end jeg selv er. Men som man også pointerer, det fortsætter. Han lærer hele tiden ting, og det er også det, hans 21 lektioner er. Det er bare små tweets, han startede ud med, som der stille og roligt blev til en artikel, som der blev til flere artikler, som der så lige pludselig blev til, at han skulle skrive den her bog, og sætte det hele sammen. Og det er det, som Bitcoin er, det er, at det udvikler sig hele tiden. Jeg tror, at han kunne begynde at skrive en endnu længere bog omkring det her nu. Ja, det er et rigtig godt sted at starte. Det er ligesom, det kan være porten til kaninhullet. Og ja, vi alle sammen kommer ind i Bitcoin, så snart vi er nysgerrige omkring noget, føler jeg, at det er sådan, du kommer ind i Bitcoin på det helt rette tidspunkt. Det vil du altid gøre. Det tror jeg også, at det der Gigi han siger, at du skal nok forstå Bitcoin, når du er klar til at forstå Bitcoin. Og det kunne gøre dig godt udrustet til at være nysgerrig, den her bog. Og der vil jeg også bare lige sige, at der er selvfølgelig en rabatkode nede i beskrivelsen til at
kunne få den fysiske bog, ellers så er den gratis version digitalt også. Hvis du kan tænke dig den fysiske bog, så er der en rabatkode nede i beskrivelsen, som man selvfølgelig kan benytte sig af. Ja, lad os da endelig sørge for, at der er et link til den gratis pdf, man kan downloade og læse på sin skærm, eller printe ud, eller hvad man har lyst til at gøre med den. Og som sagt, den her bog er udgivet under den her Creative Commons 4 licens, så det betyder også ulige mange andre bøger, så kan man også bare bruge den her i undervisningsøje med. Skulle der sidde nogen derude, der lytter med, som underviser et eller andet sted, så må man jo også gerne tage sektioner af den her bog og printe ud og give til sine elever, eller give til hvem som helst, for den sags skyld. Så det er måske også bare lige vigtigt at nævne her, at man kan bruge indholdet til lige nøjagtigt det, man har lyst til at bruge indholdet til, uden at skal spørge nogen om noget. Men lad os endelig få et link til pdf'en i den her episode. Link skulle aldrig indeholde ordene shop21.dk. Jamen kridt. Jeg skal også lige sige, at lovede en anden person, som tidligere har været med på de her Lad os snakke Bitcoin kald tidligere, Jakob, han har været med til at arrangere en lille forsamling, en lille minikonference i København. Så 1. juni, der er der nogle bitcoinere, der samles i København, og der skulle det også meget gerne være muligt at få fat i den bog her, hvis man ikke har lyst til at støtte Post Danmark, vores stolte statsejede virksomhed. Så kan man samle op i København, hvis man er der alligevel. Den bliver solgt til konferencen der den 1. juni, som så er i København. Ja, det er jo vist Danmarks første Bitcoin-only konference, ikke? Som blev afholdt den 1. juni i København. Så der er god mulighed for at komme ind og lære lidt mere om Bitcoin. Jeg tror, en del af konferencen kommer til at være lidt mere fokuseret på begyndere, og så kommer en del af konferencen til at være fokuseret på de lidt mere øvede. Det er jo både en god mulighed for at lære noget mere, for at få fingrene i den her bog, men selvfølgelig også en god mulighed for at møde en masse andre bitcoinere fra Danmark og rundt omkring fra. Det bliver virkelig spændende. Det glæder jeg mig til. Det er fedt. Danmark er begyndt at vågne op. Det har taget lidt tid. Vi har haft det for godt, men det har taget nogle år. Men vi er endelig begyndt at få øjne på Bitcoin. Det hele, det starter jo bare med, at jamen, hvis du skal ikke bare selv sidde og vente på, hvorfor der ikke nogen, der starter et eller andet. Start dit eget. Start et meetup. Start noget. Start med at sige, hey, hej Facebook, jeg sidder på den her bar, nogen der vil snakke om Bitcoin. Det kan være, der er en, der dukker op. Det kan være, der ikke er nogen, der dukker op. Så kan det være, du har en god snak med bartenderen omkring Bitcoin. Det er fuldkommen ligegyldigt. Start et eller andet. Gør det. Hvis du, ja, altså nu startede jeg selv en TikTok, fordi at, der er ikke nogen andre, der gider at gøre det. Jeg skal ikke bare sidde og stå og vente. Altså, høre på alle de kryptovaluta. Jeg ved ikke, om jeg skal bande her, men der var ikke andet end at snakke om NFT'er, og du skal købe den her, fordi den pumper, og bla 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 bla. Der var intet snak omkring, hvad Bitcoin rent faktisk går ind og fikser, og det fikser pengene, og det er det, der er hele meningen med det. Vi har fuldkommen ødelagte penge, og vi har det eneste forsøg på at kunne, ja, at få pengene tilbage til hvad der er bedst. Hvis Bitcoin på noget tidspunkt ud af det blå skulle begynde at fejle, så vil alting fremadrettet også fejle. Der er aldrig nogensinde noget, der vil kunne komme til at ændre pengene, og Bitcoin er det eneste forsøg på, ja, jeg vil næsten sige at skabe penge. Jeg føler, vi har brugt rigtig, rigtig mange årtusinder på at prøve at skabe hele konceptet omkring penge. Det har indtil nu kun været et koncept, og Bitcoin er egentlig med til at fuldføre det koncept. Så jeg vil næsten sige, at penge blev skabt i 2009. Og ja, det do your own proof of work. Gør et eller andet. Og hvis du ikke gør noget, så er det også fint, fordi at Bitcoin har ikke brug for mig, eller os, eller dig selv, eller nogen som helst, fordi Bitcoin lever bare. Og det er også en ting, som der GTN fortæller om. Der er sgu ikke nogen, der har brug for den her bog. Der er ikke, altså Bitcoin vil stadig fungere, uanset hvad. Og ja, som han selv siger, han har skrevet det for at få sine egne tanker ned på et stykke papir, og nu der over 10 oversættelser af den skabt på en bog, og utallige solgte kopier af den.
Men en ting, som jeg glemte at nævne, som jeg ikke hørte nogen nævne, da vi snakker omkring ting, som Bitcoin har påvirket en, det er det her med håb. Altså jeg synes virkelig, at det her med, at man rent faktisk man kan se en bedre fremtid for sig, og Bitcoin er med til at gøre det. Og jo, det er et tog, der har forladt stationen i 2009, og det accelererer stadigvæk. Men altså, selvom man ikke kan påvirke det så meget, så kan man godt skubbe lidt til, og det synes jeg, man skal gøre, hvis man har chancen for det. Og nogle gange så er det bare rart, at også mødes med andre, der har set toget køre, og ikke føle sig helt alene, når man kravler ned i kaninhullet og er en lille kanin. Så jeg vil sige, at konferencen der er en mulighed. Læs de her bøger på dansk. Bidrag med oversættelser. Der er en Telegram-gruppe, som jeg er sikker på, Kevin også linker til i den her video her. Masser af links. Gå ind på dem alle sammen. 150 mennesker og sådan noget efterhånden danskere, ikke? Og der dukker altså jævnligt folk op fra en person, der dukker op og siger, jeg er i Vejle. Er der andre danske bitcoiner hernede, der har lyst til at mødes? Eller andre steder. Så det behøver ikke kun være København. Der er folk efterhånden overalt i det danske land, som gerne vil mødes og snakke bitcoin, så selv hvis man ikke har mulighed for at komme til konferencen der den 1. juni, så ved jeg, at der er masser af andre meetups, som folk forsøger at stille på benene, så hop også ind på linket til Telegram og deltage i vores lille gruppe derinde med 150 danske bitcoiner. Det er sgu ikke så dårligt. Og vær ikke bange for at skrive noget. Hvis du har spørgsmål, hvis du har tanker, hvis du har et eller andet, så skriv det ned derinde. Der er utrolig mange, som der vil elske at svare på dit spørgsmål. Der er utrolig mange, som vil elske at lytte til din mening, til din holdning, til din forvirring omkring Bitcoin, til til alt. Skriv noget, skriv et spørgsmål, deltag i debatten. Til alt på nær krypto. Ja. Der kommer en lille velkomstbesked, når du kommer ind i Telegram-gruppen, så selvfølgelig læst velkomstbeskeden igennem. Det er helt sikkert. Jeg synes, vi er kommet godt omkring hele bogen, hele oversættelsen. Vi kommer også godt ind på Shop 21. Jeg ved ikke, om vi vil fortælle lidt mere om projektet Shop 21, eller om vi føler, at vi er kommet godt omkring det. Det er vel, jeg synes, vi er kommet godt omkring det. Der kommer helt sikkert flere bøger i løbet af året. Fedt. Man kunne håbe på, at der kommer 10 bøger om året. Eller et eller andet. Jamen, vi satser på 21 bøger om året, ikke? Ja, det er super. Men så synes jeg egentlig bare, at vi skal sige, det var en fornøjelse at få snakket. Og det var jeg kæmpe stor tak for at have sat tid af til at få oversat den her bog. Jeg tror sgu, det er svært at vide, hvor vigtigt det egentlig er at have noget dansk Bitcoin-materiale. Der er mange, der hopper fra, lige så snart de ikke ser, der er noget på dansk. Der er mange, der hopper fra, hvis de ikke kan få danske undertekster på en film. Der er mange, der bare hopper fra, hvis der ikke er noget genkendeligt, 100% genkendeligt. Og det sætter jeg sgu stor pris på, at I bruger så meget jeres energi på det. Ja, alle tre er jo oversat sat noget dansk til, eller noget Bitcoin til dansk, ikke? Og det synes jeg virkelig, I skal fortsætte med. Det er fantastisk. Det var en fornøjelse. Bare lige fordi nu snakker om proof of work, vi snakker om oversættelser. Og som sagt, vi bygger jo det her system, som gør, at det er rimelig nemt at komme ind og være med til at være oversætter. Det kræver ikke nogen sådan speciel viden, udover at man kan skrive sådan nogenlunde dansk. Og det gør også, at vi vil rigtig gerne have andre, som tænker, at jeg skal også lave noget proof of work, men jeg ved ikke lige, hvor jeg skal gå i gang, til at komme ind og være med til at oversætte. Vi er i gang i flere forskellige bøger, og vi kommer til at have gang i mange bøger. Så hvis der er nogen, der tænker, jeg kunne godt tænke mig at bruge 4 timer om ugen, eller 8 timer om ugen, eller et eller andet, på at være med til at oversætte en Bitcoin-bog, eller en østrigsk økonomibog til dansk, så hop ind på Telegram og fang os derinde. Hvis I skriver, så er jeg sikker på, at vi nok skal se det, eller nogen skal se det og få sat os i kontakt. Eller gå ind på Shop21, find vores e-mailadresse derinde, og så skriv til os, og så kan vi tage en snak om det. Vi vil rigtig gerne have flere bøger med ud. Vi vil på dansk. Vi har prøvet at sætte det her framework op, hvor det er nemt for folk at oversætte. Det er nemt at få udgivet bøgerne. Vi har oprettet som officielt forlag i Danmark. Så vi har al infrastrukturen til det, og det der egentlig hovedsageligt skal til, for at vi kan udgive bøger endnu hurtigere, det er, at der er flere, der vil være med til at lave noget oversættelsesarbejde. Det er den eneste limiterende faktor, vi har på, hvor mange bøger vi kan få. Det er ASICS. Det er til at stå og mine nogle danske ord. Ja, det er præcis. Og en af de fedeste ting ved at oversætte en bog, nu har jeg selv været med til, det er, at
du har givet julegaverne og fødselsdagsgaverne klar til næste år. Du har ikke tænkt over, at folk skal have. Konen, børnene, alle sammen. Giv en bog. Læs. Og på en lidt mere, kun en slightly mere seriøs note, så kan man sige, at det at oversætte en bog gør faktisk, at man kommer til at forstå bogen helt klart bedre. Man kommer til at gå igennem hver sætning i en bog, og man kommer til at virkelig dykke ned i det. Man kommer til at lære noget mere om tingene, fordi man kan ikke bare lige ignorere en sætning, som man ikke lige forstod første gang. Ofte så har man spændende diskussion omkring, hvordan skal den her vending, eller den her sætning, eller det her ord oversættes til dansk, sammen med nogle af os andre i gruppen. Så det er jo også en måde at virkelig dykke ned i en tekst og lære noget mere på. 100%. Det er super, super effektivt at lytte til en lydbog, men det er også meget, meget nemt for hjernen at gå en tur, mens bogen kører videre. Og det samme kan jeg også godt, når jeg sidder og læser en fysisk bog, kan min hjerne også nogle gange godt forsvinde andre steder hen, mens øjnene danser videre ned over ordene. Men når du sidder og skal oversætte bogen til dit eget sprog, så bliver du simpelthen nødt til at forstå, hvad der står. Så det er den ultimative måde at læse en bog på, er virkeligheden at oversætte den. Og lige så er du sikker på, at du forstår alt, hvad der er. Så er jeg helt enig. Det er en fed måde at læse en bog på. Meget anderledes. Noget mere tidskrævende, men også en fed måde at gøre det på. Og det system, som Shop 21-drengene har bygget, gør faktisk, at man behøver ikke læse en hel bog. Du kan gå ind, og så kan du sidde i kvarter og sidde og oversætte en side. Og så har du systemet helt styr på, hvem der har oversat hvad, og om redaktøren har tjekket det igennem, og ja, det er super intuitivt, super nemt at gå til, og man kan tage og lave lige præcis så mange oversættelser, man har lyst til, og det er altså, ja, det er mega fedt. Link til 21 Telegram, 21 hjemmeside, der er link til Shop 21, der er masser af 21, der er link til Bitcoin-biblen, der er link til 21 lektioner, der er link til minikonferencen, der kommer der link til link. Kig alle linksene igennem, du vil helt sikkert kunne finde nytte i dem alle sammen. Det var en fornøjelse. Tusind tak for snakken. Tak for snakken. Tak for det.